hvis det patenterbare er noget, der ikke er synligt for det blotte øje, men handler om den måde, de lavede på indvendigt, så kan du holde det hemmeligt, indtil du har investorer, der, som kan, hvor du kan betale patentøkonomien. Men ofte, så kan du ikke få lov at få investorer, før du kan tage patentet. Og som minimum, så skal du lave en afklaring af, at du kan patentere. Ja. Det er en nyhedsundersøgelse. Ja. Og den koster et eller andet. Det er måske 10.000. Nej, 5.000. Ja. Så en idé skal være unik. Den skal være helt unik. Det skal det være. Og det skal også have innovationshøjde, hvor der er noget at komme efter. Ja. Du kan sige, wow, det er værd. For ellers så spilder det tid, og så er der ikke nogen, der vil skulle penge. Og hvis der er lavet noget tilsvarende, så kan man godt beskytte det ved sådan en designbeskyttelse. Men den er ikke så meget værd. Okay. Så hvis teknologien er kendt, men du bare har designet det på en ny måde. Har du nogensinde opfundet noget før, eller haft en kommerciel succes før? Jeg har, altså hvor jeg har tjent penge på det selv. Ja. Nej. Okay. Så, men jeg har opfundet ting, som er blevet meget populære. Fordi hvis du ikke har lavet en kommerciel succes før, også bare i lille skala, et eller andet fornuftig skala, du måske har tjent 50-100.000 på det, eller et eller andet. Hvis det her er din første, hvor du tænker, der er penge i det, så er det har du mindst hjertesorg af simpelthen at få det solgt direkte til Vestas eller Siemens eller nogle andre, som så laver det store arbejde. Ja. Sådan, så du har nok penge til, at din næste idé, den kan du selv finansiere. Ja. Fordi at starte ud med sin første store idé, og så selv bære den hjem, det er der rigtig mange, der har knækket deres liv på. Altså, så er det bedre at få en ny idé, når du har, som du har penge til at... Ja. Ja, men jeg er sådan en, der får mange idéer. Jeg går meget i biblioteket, og så sidder jeg og mediterer, og så sidder jeg på Google Pictures, og så sidder jeg og tegner. Og det gør jeg meget. Fordi begge mine forældre er arkitekter, så jeg elsker at tegne. Så jeg sidder altid og får idéer. Men alt det der med at tjene penge og pension, det har altid været noget, som har været noget, jeg ikke rigtig ville beskæftige mig med. Men nu siger folk til mig, nu skal du til at have tjene nogle penge på de ting, du laver. Du kan ikke gå og give alting væk gratis. Du skal til at tjene nogle penge, så du kan overleve selv. Ikke? Jeg kan godt finde ud af at lave patenter. Men hvad hedder det? Jeg har sat mig ind i en gang. Men bare det at lave en idé, som folk godt kan lide, det synes jeg, det er en fed oplevelse. Jeg har lavet et refugie. Ja. Jeg har lavet kassen, hvis de bryder den. Ja. Det har jeg lavet her. Nu har jeg arbejdet 13 år. Jeg har kørt 4 år, jeg tror. Ja. Og jeg har rigtig mange idéer. Hvad hedder det? Er det på nettet? Men jeg kan jo aldrig få nogen til at få en vindmøllefirma til at skrive en NDA. Det er det samme som at sige, at hvis jeg har en ny opfindelse til et bier, og de skriver altså, under på den her en dag. Ja, men det er jo meget brede termer, at de ikke må lave noget inden for det her område. Det vil de jo aldrig nogensinde skrive under på, fordi så svarer det til, så kan de ikke arbejde med gear. Så du kommer aldrig videre. Vi har skrevet sådan den eneste måde, du kan gøre det der på. Lego har et problem med, at folk skriver hele tiden e-mails og udfordrer og siger, jeg har en fantastisk idé til en Lego-klods. Skulle I ikke lave den? Jamen, Lego har et problem med det, fordi det er fede idé. Nej, det er fede idé og noget af det. Der det er plastik. Hør nu efter. Det er plastik. Der er mange penge i det. Hvem er den rigeste? Lego er altså meget populært. Er de lykkelige af det? Jeg synes, Lego er rigtig godt. Det er der nogle mennesker, der gør. Jeg synes, Lego er super fedt. At de kan ikke modtage. Hør nu efter. Man får kraft, der bliver syg. Jamen, det kan lave bioplastik. Det kan laves af bioplastik. Pointen er, at de har svært ved at tage imod folks gode idéer, fordi hvis de tog imod nogen af det en gang imellem, og de så laver et eller andet, der bliver en stor succes, så vil der altid komme en eller anden side og sige, for 3 år siden sendte jeg en e-mail med den tegning i. Det er nøjagtigt det, I har lavet. Jeg vil have penge. Hvorfor I ikke henvendte det til mig? Og derfor så lukker de ikke de mails op, og de har en politik om ikke at modtage dem. Det er svært at få lov at pitche en idé til Lego. Fordi at de har været ude for mange, der så kommer og siger, det var lige min idé. Og det vil jeg. Mail nummer 5.000 det år, og det burde I have op. Ja. Men det ved jeg godt, det vil de nok prøve. Men jeg har også hørt, jeg har snakket med patentadvokater, de siger, de har prøvet at køre i retsvæsenet sådan nogle sager. Men opfinder ham, der påstår, det er hans idé, taber som regel. Fordi du kan ikke løfte bevisbyrden. De kan jo sige, at vi har jo siddet med baglokalet og lavet noget, der lige fuldstændig sammen. Ja, mange år før den mail, du sendte, har vi arbejdet med noget tilsvarende. Og de kan da fabrikere såkaldte pseudobeviser på efterkant. Så du kommer ingen sted i retten med det der. Der kan findes tilfælde, men ja. Man kan også henvende sig til dem og sige, kender vi hinanden tilstrækkeligt til, at vi kan lave en samarbejdsaftale? Så kan vi lave et projekt
sammen, hvor jeg er den lille virksomhed i den store virksomhed, og så er der jo et super værdikæde arbejde i det. Det kan man søge rigtig mange fundingpenge på. Ja, men der hvor så hvis det var en kanon idé, du havde, fordi det har Vester så sagt til mig. Mange fonde kan du ikke søge, hvis ikke der er vi begynder snart på det. Ja, nå okay. Fordi at det, hvorfor jeg ikke vil gå med på det, det er fordi, at hvis jeg bare skal levere mine idéer ind i det store virksomhed, og så kun få timebetaling, det er jo en dårlig deal for mig. Der må man jo opfront lave en eller anden sejr, 10% af en eller anden salg, eller en royalty eller noget. Det gør Vestas for eksempel ikke. Nej, men så må man jo finde en konkurrent til Vestas. Ja. Mitsubishi eller nogle andre. Ja. Det kan du ikke. Der er ikke nogen lov om, at det er Vestas, man skal snakke med. Nej. Men det havde været hyggeligt, at man kunne lave noget sammen med sin gamle arbejdskollega. Jeg tror, jeg synes, de har netop lige blivet ligesom rigtig meget. Ja. Så skal det være, fordi du tænker, det er fandme en god idé. Og det er helt tydeligt, at den har de ikke løst selv. Ja. Og jeg kan garantere, at vi laver en dag, det har I ikke løst selv. De kan ikke komme med det. Dit problem er så, at du ikke ved, om de er blevet pitchet af tre andre små uafhængige. Nu har jeg 11 patenter, og jeg har lavet 11 patenter for Vester, så de ved godt, når jeg kommer med en god idé, så er der som regel noget om det. Men de vil ikke de der ting alligevel, fordi at... Hvis du går til nogle andre, så vil de Vester se vi jo så stærkt. Ja. Ja, ja. Men det for mig virker det bare lidt illoyalt. Det må du ud over, hvis du vil sige penge og lave, ja. Realisere dine koste det. Ja. Men tjener du penge på de 11 patenter der? Nej, eller er det, eller er det et eksempel? Vi fik 6.000, når jeg indleverede det, og så fik jeg 10.000, når det blev et endeligt patent. Ja, det har de fået billigt. Men til gengæld så er det heller ikke alle sammen, at de virkelig har tjent kasse på. Der er måske kun 2 af de 11, som de virkelig tjener penge. Ja. Så hvis du skulle, som privatperson skal lave 10, før du har en stor succes, så skal du altså ud med mange penge. Så det er ikke nemt. Det skal være en god idé. Jamen, det er ikke nemt. Nogle gange er de bedste teknologiske idéer jo ikke kommercielle idéer. Men de er inspiration til noget, som er lidt lavere teknologier. Ja, for eksempel batterier. Man kan se, at folk forstår det. For eksempel batterier. Der hvis du går hen i T-Hansen og køber et batteri, så får du et batteri, en af de billigste. Det koster 1100, og du kan ikke fylde vand på det igen. Men går du så ind i Hjemmefix, så kan du købe et batteri, der er dyb cyklus, og det koster 900 kroner, og du kan fylde det op igen. Og det har flere milliampere, end det andet. Men det er fordi, at elektrolytten ligger i sådan en gel. I T. Hansen, der... I dem, du ikke kan komme til, så bygger man elektrolytten ind i sådan en gel. Okay. Det er sikkert mere sæt. De holder i længere tid, eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Ja, men det er jo det, fordi den, når du kan fylde den op igen... Hvis den kan fordampe, så må man næsten gå ud fra, at den stopper med at virke på et tidspunkt, ikke? Hurtigere. Og så kan det tjene flere penge på, at du skal købe et nyt. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror også, det kan være, at den har modsat. En bedre memory. Altså, hvis du har et med væske i, og det fordamper, og du ikke får fyldt på det rigtige tidspunkt, så kan du også sige... Så er der et driftsproblem, ikke? Ja, så er der et måske gelbatteriet har måske nogle fordele med, at det holder ydelsen i meget lang tid, indtil det dør. Det mest irriterende er jo et batteri, der går sådan her. Så. Jeg oplevede, at de havde meget det samme levelængde. Nu har jeg købt begge 2. Jeg elsker batterier. Jeg interesserer mig meget for batterier. Jeg bygger også nogle selv. En af forretningskoncepterne her er jo, at masser af mennesker interesserer sig ikke en skid for batteriet. Det skal bare virke. Ja. Det er et forretningskoncept i sig selv. Lige der. Jamen for dem er det jo, hvis de har... Der ligger konceptet i, ved jeg bare for en, jeg skal klikke på hvad? Kan jeg finde ud af selv at sætte det i, eller er det simpelthen for svært for mig? Ikke? Ja. Men har de et batteri, der går hurtigt i stykker, tjener de flere penge? De er... Nej, fordi så vil ordet brede sig, at det er sgu noget lort. Det er en mandagsmodel. Hvad med at købe det? Altså, det kan du ikke have et stort succes på. Men hvis det er noget, folk kan finde ud af, altså rigtig, rigtig mange innovationer nu i dag, det er jo super simple ting, som en elkortkild, der selv slår. Ja, det bør ikke være så. Folk vil have den, ikke også? De smider den gamle ud, selvom den ikke er ødelagt, for at købe en, der selv kan slukke. Det gik jo fint at slukke den selv før. Ja. Nå, det gør det så ikke længere, vel? Nu er det fantastisk. Og så har de omkudt en innovation, der hedder, den tænder og slukker, så den står og holder sig på 98 grader hele dagen. Ja, ja. Så bruger den rigtig meget strøm. Det er lige meget, fordi... Eller lave det, der en elkedel, der kan holde i 5 år, fordi mange af de elkedler, de gør altså stykker for 1-2 år. Det er noget faktisk konstant. En elkedel, der koger vandet på 1 sekund.
Det lavede de i New Zealand. I New Zealand lavede han sådan en lille rund bold, som var ligesom, det var lidt ligesom en tændhætte på en bil, ikke? Der laver stød. Men det var sådan en bold, og så et stød, der gik fra den inderste til det yderste, og han satte den ned i vandet, og den kørte i en speciel frekvens, og han fik vandet til at koge. Sådan der, med et lille AA-batteri. Lynhurtigt. Så kogte det bare. Den sidder sådan en kukkervandhane, så havde jeg også. Okay, men er der flere ting? Er der flere vigtige ting? Jeg synes, det har været rigtig godt. Ja, det er et meget komplekst område, det der. Jeg har arbejdet meget med det, fordi at en ting er at arbejde med et firma, som har masser af penge, og så tager vi patenter på alle de gode idéer, vi har. Men noget andet er, når du er uden for de der store firmaer, og du har ikke en stor pengetank, hvornår skal du gå efter en idé? Så uanset hvor god du synes, den er, hvornår skal du satse dine sparepenge på det her? Altså, det er det, der er helt trick. Uanset hvad, så skal du sælge den til. Du skal sælge og love ting, du ikke kan i nu, men som du kan i fremtiden. For ellers så får du ikke folk til at putte penge i det. Okay. Og du er nødt til at have penge for at købe materialer. Patent om kostning. Hvad det nu er. Det koster jo noget. Driftstimer koster jo noget. Det er forsvundet en kasket til mig. Er der forsvundet en kasket? Ja. Hvad er det for en kasket? Man kan pære. Okay. Han skal ind. Nå.